Mutin, så er det jeres tur. Kom indenfor. Nå, og velkommen til forældrekonsultationen. Også til dig. Velkommen. Mutin, jeg skal lige høre om en ting. Forstår din mor dansk? Nej. Kan du så oversætte til hende? Du taler så godt, så du også kan tale oversætte det? Ja, det er fint. Men så skal du gøre det om lidt, så hun kan følge med i, hvad der sker, ikke også? Ja. Nu skal du høre her, Mutin. Det går ikke så godt. Og det ved du også godt selv, ikke også? Jo. Ja. Du laver så mange numre, og det har det gået i så lang tid, og i så mange år, og vi har holdt så mange møder, og jeg ringer så mange gange til dine forældre. Ved du hvad, Mutin? Nu er vi simpelthen noget. Vi er simpelthen noget på bunden. Nu går det ikke mere, det her. Du er simpelthen for streng. Vi sender breve hjem, vi gør alt muligt, og der sker bare ikke noget. Og den, der er mest ligeglad, ved du hvem det er? Det er dig. Og det sidste nummer, du lavede med det der knold og tot-lim, hvor stolen sad fast, så vi med hele skolebetjenten, der måtte simpelthen skære den frem. Det er bare for meget. Og vi gider ikke mere. Vi har fået nok. Mutin, vi er simpelthen nødt til at smide ud af skolen. Demek istiyorlar ki ben sınıfın en akıllısıyım. Başka bir şey öğretemiyorlar. Yani daha yüksek okullara gitmek lazım. Tamam. Har du mere, du vil spørge om? Nej. Nå, så tror jeg ikke, der er så meget mere at gøre ved det her, så vil jeg bare sige farvel.